køre nu. Respekt, Thomas. Mere. En til. Hey. Jeg tror, det var 8 eller 7. Okay, nu er jeg set rundt tosser. Det er jo fandme, hvis man gør det for langt. Jeg laver 2 tricks, Thomas. Ja. Her. Dygtige. Vi er på 1 minut og 3 her. Yep. Sådan.